Cirka 44% af de dimitterede folkeskoleelever, de vælger at tage en STX, altså en gymnasial uddannelse. Vi har prøvet at finde et sted, hvor der er nogle eksperter, så vi tager til Frederiksværk Gymnasie. For at finde ud af, hvordan det er at gå i gymnasiet. Vi går indenfor. For helvede, mand. Ej, hvor har jeg ondt i hovedet. Er der nogen, der har kildevand eller et eller andet? Helst uden citron. Bare sådan en plain. Eller en træo. Træo. Gymnasiel uddannelse. Højere uddannelse. Uddannelse. Nå, vent. Ja, vi skal lige skifte den her. Er der lyd? Hallo, er lyd? Ja, vi kører. Så er spørgsmålet sådan set, hvor dalen vi er henne. Men jeg tænker, der er kun én måde at finde ud af det. Så vi prøver bare at kaste os afsted. Kom med. Og han sidder ikke derinde. Vi ser, jeg tror, han sidder herinde. Hov, han var herinde. Kom. Halløj. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Jakob. Hvad er din rolle her på gymnasiet? Altså min rolle her på gymnasiet og de andre studievejledere, det er sådan set at sørge for, at eleverne kan komme igennem deres uddannelse. Og der kan jo være mange ting på vejen, når man er et ung menneske, som kan gøre det svært at gå i gymnasiet. Ja, man kan vel sige, at jeg fjerner de sten i skoene, der er, eller prøver at hjælpe med det i hvert fald. Man kan også se det som en slags hækkeløb. Der kommer hække. Hvis gymnasiet er en 110 meter hæk, så kommer der nogle hække på vejen, og dem skal man som tid have hjælp til at komme over. Hvad vil du sige, at Frederiksværk Gymnasie også kan tilbyde, altså ud over skoletid? Jo, jeg synes, vi kan tilbyde mange ting sådan set. For eksempel har vi en musikcafé, som er elevernes café, hvor det også, kan man sige, det går ikke ud på fest, det går sådan set bare ud på at hygge sig og være sammen. Jeg tror også, de drikker en enkelt øl, har jeg hørt. Men det skulle være rigtig hyggeligt, og det er jo noget, eleverne selv sørger for at sker. Så bliver man der masser af mulighed for os selv at lave nogle arrangementer. Vi kan jo tilbyde for eksempel masterclass, som vi har, som er et koncept, som, hvor nogle lærere, som gerne vil, kan man sige, give tilbud til de elever, der er særligt interesserede og måske også særligt dygtige. Eleverne synes, at det er sjovt at komme ned og kunne diskutere med hinanden, og måske få det på et lidt højere niveau som tider, fordi at så man kun sammen med elever, der virkelig gerne vil det. Ellers så har vi jo også vores musical, man kan deltage i, som er vores store satsning hvert år, hvor eleverne er drivkræfterne sammen med nogle meget engagerede lærere også. Det lyder super spændende. Tusind tak, fordi vi lige måtte låne dig. Vi vil prøve at gå videre på gymnasiet og se, hvad der sker. Ja, jeg håber, der sker noget. Vi går videre. Lad os prøve at gå herud. Jeg tror, at vi lige nu står i noget kantineagtigt miljø. Jo, prøv lige at vente, der står et eller andet herovre. Prøv at komme. Hvad? Søren er det? Nå, vent lige en gang. Vent lige. Er der nogen på produktionen, der har en telefon? Har vi en telefon? Tror jeg, man kan lade sin telefon op med den? Perfekt. Det er sgu da smart for eleverne både motion og strøm. Ja. Der er strøm. Så kan man lige tjekke snappen, mens man tager slutspurten. Han kører så simpelthen op blandt de allerførste rige. Hvad kan de til Frederiksværk Gymnasie, før I kom her? Ja. Jeg havde hørt en masse rygter om Frederiksværk Gymnasie. Det er nok sidst i skolen, og folk bare gjorde det for festerne og ikke gad at gå ind i skolen, men jeg synes, det blev bekræftet, at folk har gjort det sådan meget seriøst, og lærerne også er virkelig det er dygtige lærer. Ja, det og dedikeret til at gøre en bedre og sådan noget. Min søster er gået. Nå, okay. Jeg, det var egentlig også mest rygter, det jeg kom, altså det jeg havde hørt om, ikke også? Mm. Det var sådan noget med, at de optog alle, og det var bare vildt nemt at gå ud og sådan noget. Det er jo bare overhovedet ikke sådan. Altså jeg synes bare, det er helt anderledes, når man så rent faktisk kommer, ikke også? Ja. Altså jeg hørte også bare om, at det var egentlig kun festerne, det var egentlig kun grunden til, at man gik her, ikke også? Det var bare fedt. Det er også fede fester. Men jeg vil sige, jeg troede, at der var rigtig mange, der kom med de der altså, rygter om, at det var bare virkelig lort undervisningen. Ja, lærerne har også et andet billede af, altså, man, de ser mere voksen på en i forhold til i folkeskolen. Festerne var vildt sjove. Jeg synes bare overhovedet ikke, det er sådan. Altså, festerne er vildt fede, men det er også god undervisning, man får. Mm. Klokken siger faktisk, at timerne her på gymnasiet skulle være slutte, men der er stadig masser af aktivitet her på skolen. Jeg har ladet mig høre, at der faktisk er lektiecafé på gymnasiet nu her, hvor man kan få hjælp til sine lektier sådan lidt forskelligt. Og nu har jeg prøvet at være inde i en matematikteam, og jeg kan nok godt forstå, at de har behov for lektiecafé en gang imellem.
Jeg fattede ingenting overhovedet. Ja, vi prøver bare at gå op og snakke med nogen her. Hvad er det andet, det er med Lexicafé? Halløj. Hold da, okay, der er fuld gang i den. I til Lexicafé til synligheden, ikke? Hvad er det, der er godt ved Lexicafé? At man kan få hjælp til sine opgaver. Altså, så hvis man har svære lektier, så kan man altså komme herop og få hjælp af lærere, eller er der kun elever, der er heroppe? Der er også lærere. Mest matematiklærer og fysiklærer og sådan. Til de, sådan, de to fag? Det er det, man får mest hjælp måske? Ja, det er også det sværeste jo. Det virker faktisk til at være en skole, hvor det faglige niveau, det ligger relativt højt, vil jeg sige. Der er virkelig fokus på både lektier og afleveringer, så vidt jeg har forstået. Men de, altså, hvilke forventninger havde I sådan til det? Jeg tror, jeg tænkte mere socialt, end jeg tænkte fagligt. Tænk fagligt? Jo, ja, men hvad tænkte du socialt? Jeg kendte nogle af dem, der gik her foran. Ja. Eller altså, man skulle gå i klasse med. Og så også dem, der gik i forvejen. Dem har jeg spillet meget fodbold med. Ja, det er nu det mest folk fra gymnasiet, ikke? Ja. Og mange venner har også noget. Ja, ja, det gør man. Jack Gymnasium var nogle af dem af landets gymnasium, der er bedst til at løfte folk til gennemsnit. De prøver i hvert fald at tage nogle initiativer til, at vi kan have et bredere fællesskab på tværs af vores overgang. Jamen, der er også mange sociale arrangementer, synes jeg, det er de gode til på gymnasiet, til at ruste sammen med os. Der er skiture, og vi har rigtig mange studieture og sådan noget. Det lyder som om, der sker noget herinde, så vi prøver at gå ind og kigge. Ah, der er nogen, der danser. Det er noget idræt eller et eller andet. Vi lige har fået lidt frokost. Vi tager lige en pause. Vi har fået sandwich op på kantinen. De er sgu ikke meget gode. Vi prøver lige at gå ind i musiklokalet og se, hvad der sker. Kom. Ja, der er vist et eller andet i gang her. Vi prøver lige at tage en kigger. Det med band og sanger og hele multitasken. De øver vist til den musical, som vi også hørte Jakob tale om. Det er altså en rimelig stor opsætning, så vidt jeg har forstået. Så det ser ud til at være ret omfattende. Hold da op. Ja, vi er jo faktisk færdige med vores besøg på Frederiksværk Gymnasium nu. Og det er gået hen og blevet lidt koldt her i dagen, så jeg har fået min hue og vanter på. Det har været lærerigt at være her, og vi har fundet ud af en hel masse om, hvordan det er at være gymnasieelev. Det virker jo til at være et super godt sted med en masse gode initiativer, dygtige lærere og nogle dygtige elever. Så til de kommende elever kan det kun blive optur, en super fed tid i gymnasiet. Men for os så må det desværre blive et farvel, og tak til Frederiksværk Gymnasium, men på gensyn.